Nu er det selve nattens trolddomstime, hvor grave åbner sig og helvede ånder sin smitte over verden. Således blev jeg af broderhånd i søvne på samme tid berøvet liv og krone og dronning. Netop nu kunne jeg forledes til at drikke blod og gøre sådan en rædselsværk, som dagen vil skælve ved at se. Resten er tavshed.